Det har jeg jo sådan set fundet på hylderne. Ja. Og træk det kort, det er sgu slut. Det skal jeg jo ikke rende med den der, fordi for søren. Hej Line. Hej Line. Goddag. Har du set, der kommer blomster på væggen? Ja, det ser hyggeligt ud. Ej, det er fint nu, hva'? Ja. Ej, det ser godt ud. Fantastisk naturprojekt gennemført, og vi er meget tilfredse med resultatet.